Da war ein Gang die Rockband der Disneyland After Dark. Mit Sign Day blev der belært. Og de fik at vide, at de aldrig mere måtte bruge deres navn. Nu hedder de ikke længere Disneyland After Dark. Men musikken, den kan du stadig høre. D.A.D. The Early Years. Remastered Double CD. Alle de gamle numre.